Ni kan tun using den min ande I går så den har vi så vet man. Med Wonder 54-87 og Wonder og 50-87. Nå, mit navn var Dag Hegårds Tungkanal. Husk at gå ind og abonnere på Tungkanalens video, og også min egen kanal, Dag Hegårds Tungkanal. Vi ses i næste video. Her på Frederiksberg Banegård, året 2019.